Denne video gennemgår vi bilagsindbakken i Capeco Accounting. For at komme til indbakken går jeg op i venstre hjørne, åbner menuen og vælger regnskab. Her der får jeg vist en oversigt over de bilag, der ligger i indbakken. Hvis jeg ønsker det, kan jeg godt ændre visningen af oversigten. Det gør jeg hernede i den nederste bjælke, hvor jeg kan få en listevisning, en ikonvisning og så en visning med små billeder. Hvis jeg klikker på et af bilagene, så får jeg det vist i en større version ud til højre af skærmen. Og her der har jeg også et par valgmuligheder. Hvis jeg klikker på de 3 streger, så får jeg en oversigt over de sider der. Så hvis der er flere sider, så kan jeg klikke på dem individuelt. Og jeg kan naturligvis også scrolle igennem siderne herude til højre. Derudover så kan jeg zoome ind og ud. Jeg kan få vist en hel side ad gangen. Og jeg kan rotere bilaget. Og derudover så kan jeg downloade det, eller jeg kan printe det. I øverste del af oversigten her, der ser jeg en gul bjælke. Og her der står den e-mailadresse, man skal bruge, når man skal sende bilag ind til Capeco Accounting. Og i jeres tilfælde, der vil den bestå af jeres firmanavn, og så / og så vores domæne. Når jeg så skal bogføre et bilag, så klikker jeg simpelthen bare her på åbn bilag, og så er jeg klar til at bogføre.